Good. Hej så. Like og subscribe, eller jeg ved, hvor du bor. Anyways, lad os bare komme tilbage til videoen. Jeg så rundt for ham. Bye bye, Eko. Au. Ja, nu. Et spørgsmål. Hvor er mit kamera? Kan I godt lade være med at gøre efter mig? I'm big one blueberry bug. Den kan jeg godt huske. Hvorfor er jeg den? Jeg slapper ham. Fuck, det virker ikke mere. Der var den. Kom her! Kom her, fuck, jeg rører bare tilbage. Jeg er din største fan. Kom og tæller. Jeg har pusset op opkaldt sammen. Where are you? There you are! I'm gonna get you! Echo! Come here! Come here! Fuck! Get pooped on! Hvorfor lægger alle? Kickaboo! Det er ondt. Hvad fuck mangler vi? Kan ingen se mig? Altså, jeg er farlig. Ah! Jeg har allerede ikke sound, bro. Fundet dig! Nej! Hvorfor blev det? Du fandt mig ikke. Der er du! Jeg er god mod! Avocado. I'm big bunch of blueberry! Ja! Så mangler vi kun rød. Som er... Ja, hvor fanden rød? Mars. Mars? Hold da kæft. Jeg troede, der var nogen, der fandt Mars. Au. Au! Du får et spørgsdisk. Han er ny. Vi får et spørgsdisk. Han er knap 7-årig dreng, så ser mig der. Spørgsdisk super. Sikkert. Nej, det virker ikke. Hey, fedt ham. Nu er Motti klammer unge. Er der en? Hvem er? Nå. Jeg er farløs. Er du farblind? Eller farveløs? Nej, jeg er farløs. Er du blevet en løs farve? Hold da Nej, kæft. jeg er farløs. Faktisk. Er du farløs? Ja, jeg er farløs. Altså kom spørgsdisk. Kig mig, hvis du også er sej. Men så har du en mindre, som der kan ikke råbe af dig. Ja, men min far, han er sygt sej. Altså, hvis han var her, jeg ikke? Og hvis GTA 6 var ude, ikke? Så ville jeg have, så ville jeg ikke engang spille det mere. Så ville jeg spille GTA 6. Altså. Jeg har hørt om GTA 6. Ja, den kommer ud i 2025, og... Kig ned under dig! Kig ned under dig! Tag kun i skoene på og løb for helvede! Løb for helvede! Fuck jer nu! Fuck jer lækker! Fuck! Jeg ved ikke om jeg kan med, eller hvis jeg kan, så vil jeg gerne klippe alle lever ud! Jeg vil klippe alle lever ud! Fuck jer lækker! Hvad fanden jeg lækker? Hvad er din nyeste video? Nå! Her jeg kommer! Højere! Jeg kommer! Jeg glider! Sådan. Det er Danmarks bedste spiller, ikke Bladmand. Hvor dig? Lasse med hatten stæv.
Lasse med hatten, der lytte. Nå, mand. Hvad fanden? Nej, kan du lige mit profilbillede? Ja, hvad er der? Hvor gammel er du? Ikke lyt til det Hvor gammel er du, Bue? Gammel er du? Gammel er du, Bue? 16. Nå, det var ikke vel. Nej, kan du lige mit profilbillede? Ja, man, du er snart 20. Nej, det er jeg ikke. Ja. Nej, kan du lige mit profilbillede? Ja. Hvor mange danskere er der i den her kode? Mads. Hvordan Eller udtaler man de? At der... Det er der. Adar. Laver du Adar. profilbilleder? Ja. Laver du ikke lige til mig? Hej, LK. LK. Jo, LK. Hvad må lige LK? Så er det AK 447. Okay, så lad mig Det er ikke lige LK, så er det AK. AK 447. Okay, det er AK 447. Fair nok. Ja, hvis det ikke er LK, så er det AK. Der står LH, din fucking bøsse! Der står LK. Nå. Er du helt væk, fister? Det står LK. Okay. Har du fået den? Ja. Hvad fanden er det, du har på? Jeg skal næsten Lad Skal du mig. også have de der på dine hænder? Skal du også have de der... Jeg har på. Lodmand. Det bestemmer du helt selv. Lodmand. Det tager bare Nå, lidt mand. fucking bue. Lodmand. Stop nu, det er ikke blad, mand! Jo, det er. Ja, jeg tænker på at stoppe videoen nu, for jeg ikke gider spille med. Men det er de der... Og for en anden grund, så jeg ikke gider fortælle det privat. De er også meget. Men lad os bare lige gå op til vores sted. Prøv at kigge på min fister, hvis ikke det bliver der. Monkey! Ja, jeg tror også, det bliver der. Ja. Husk at like og subscribe og alt det der. Ting. Jeg er i bronze 1. Og det er Bronze ikke 1. engang- Jeg har spiller ikke ikke Husk at gøre det, for I kan godt se den der. Det er ikke engang Jeg spiller heller ikke Fortnite. Ja. Det er jo heller ikke I Fortnite, må det er hellere gøre det Gorilla næste gang. Ja, men der er også noget, der hedder Gorilla Royale. Hvis jeg kan komme op. Wow, det er jo heller ikke det, vi snakker om, er det det? Hvorfor kommer du aldrig tilbage? Banan. Banan. Skal du Hej. lige gøre, man er nødt?